Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil vise jer, hvordan man fra en M og en W kan lave en MPCP instans P, således at M accepterer W, hvis og kun hvis P har en match, der starter med første brik. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave en samling postbrikker. Så er nogen her. For at gøre det hele konkret, så vil jeg tage udgangspunkt i et eksempel, for at vise, hvordan at postbrikkerne kommer til at se ud. Og den M, jeg vil tage fat i, det er en lille bitte Turing-maskine med to tilstande kun. Der er en tilstand, der hedder Q0. Og så er det Q-accept. Og den her maskine, den kan, hvis den ser et A, så går den til højre. Hvis den ser et B, så går den til højre. Så den her maskine, den vil acceptere alle de strenge, der slutter med et B. Og det input, jeg vil kigge på, det W, jeg vil kigge på, det er bare AB. Og jeg har en anelse om, at AB vil blive accepteret. Og det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lave nogle postbrikker, og så hernede vil jeg skrive den følge af postbrikker, som svarer til et match, dem vil jeg skrive ned herunder. Der bliver i alt 6 slags postbrikker. Og lad os tage dem en af gangen. Den første type postbrik, det er type 1 postbrikker. Det skal være en postbrik, som gør det muligt at starte et match. Og det er en postbrik, som har hashtegn for oven, og så for neden, så har den startkonfigurationen. Og så slutter den af med hash her. Og den her, den svarer til startkonfigurationen. Og det vi kommer til at se, det er, at de strenge, som bliver dannet for oven og for neden, eller den streng, som bliver dannet for oven og for neden, som resultat af vores match, kommer til at svare til en accepterende beregningshistorie. Så det her, det er den første postbrik, vi skal have. Og hvis vi skal se, hvordan det kommer til at se ud i det match, som vi prøver at lave, så har vi den her. Hash for oven. Hash. Q0. A. B. Sådan. Nå, så kan vi allerede se, vi prøver at lave, nogle brikker, som gør det muligt at lave en match. Så kan vi se heroppe for oven. Her. Jamen, vi skal matche Q0 og A og B og hash. Så vi får nok også brug for en anden slags brikker. Og næste slags brik, vi får glæde af at få brug for, det er brik type 2. Brik type 2, jamen det er den, som skal fange overføringsfunktionen, og der bliver to tilfælde. Det ene det tilfælde er, at hvis jeg står i en tilstand Q, ser et eller andet symbol A, og så får jeg at vide, at du erstatter Q med, du går i tilstand R, erstatter A med B, og så går du mod højre, jamen så skal vi have en postbrik, der ser sådan her ud. Så skriver vi hernede, eller heroppe skriver vi QA, og hernede så skriver vi BR. Det vi kan se, at de brikker vi laver her, det er, at i konstruktionen af vores match, så er vores streng for oven, den er et langt stykke af vejen, så er den lige et skridt bagefter en konfiguration, bagefter den streng, som står for neden. Hvis vores overføringsfunktion siger, at vi når vi ser, ser et A i tilstand Q skal gå mod venstre. Jamen, hvad for en brik får vi så? Jo, så skal der være en brik, der siger, at hvis jeg nu er i tilstand Q og ser et A, og til venstre for hovedet, der står der C, jamen, så bagefter, når jeg går til venstre, så nu er jeg i tilstand R, og så skal jeg jo pege på C,
A er blevet om til et B, så de her, det tilfælde går til venstre, så det er de her brikker, der svarer til overføringsfunktionen. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud i det eksempel, vi havde fat i. Lad os gå tilbage til det. Jo, her skal jeg bruge lige præcis den brik. Her var jeg i tilsendt Q0. Jeg så et A. Så her skal stå Q0A. Jeg gik til højre, så bruger jeg højre brikken Q0A. Så A'et bliver bare stående, så her står A. Q0, jeg bliver jo i Q0. Sådan der. Jamen, nu har jeg fået matchet Q0 og A. Kan vi se? Q0 og A fik jeg matchet der og der. Så er det lige det her B der. Hvad med dem? Jo, her får jeg brug for den tredje type brik. Og det er brikker, der er på formen. Og det skal der være for hvert. Og vi skal lige bruge den samme farve. For hvert tegn B i vores bøjnealfabet, så skal vi have en brik, der siger en B for oven og B for neden. Her er det lige vigtigt at bemærke, at hvis nu vores postbrikker, de var en PCP-instans, så gav den her lille brik bare et match i sig selv. Gav den her postbrik et match i sig selv. Men det vil vi ikke have. I alt fald, ved hjælp af den her slags postbrik, så kan vi nu forlænge vores match endnu et lille stykke. Vi skal matche B, så matcher vi B. B. Hvad så? Så skal vi matche hash. Og der skal vi have brug for vores fjerde slags brik. Brik type 4. Den kommer her. Vi skal have to brikker. Og det er de brikker, som er nødvendige for, at vi kan beskrive, at Turing-maskinen den, flytter læsehovedet ud et sted, hvor der er blankt. Så vi skal have en, der hedder hash. Og så blank symbol og hash. Og vi skal også have en, der gør det muligt. Bare matche hash mod hash. Sådan der. Så den der, den der siger, som gør det muligt at beskrive. Første besøg på blank felt. Første besøg på et tomt felt. Og takket være de her, så kan jeg nu forlænge mit match herover. Fordi det jeg så gør nu, det er at jeg bruger den her. Nu kan jeg matche hash her. Og blank her. Der. Nu kan vi allerede se, at takket være mine brikker, så har jeg fået lavet mig det her. Det er den næste konfiguration. Og næste skridt af mit match, der skal jeg match A mod A. Så her, der går jeg brug af en type 3-brik igen. Og i næste skridt, jamen, jeg skal se, her matcher jeg. At jeg kigger på Q0. B, jamen hvordan kommer det til udtryk? Det skal have en brik, hvor der står Q0. B for oven, jamen min overføringsfunktion gør jo, at der er sådan en brik, der er en, der hedder Q0B for oven. Og så står der B, og så står der Q-accept på neden. Godt. Den har jeg takket være overføringsfunktionsbrikken, det er en type 2-brik. Og hvordan kan jeg så fortsætte mit match? Jeg bliver nødt til at gå herned på næste linje for at fortsætte. Jo, blank og blank,
Det er en type 3 brik, blank F-tegn bondspol. Jeg kan fortsætte mit match yderligere. Jeg kan se her, at der står kun, hvad har jeg nu? Q0B. Match til det Q0B, der står hernede. Så langt, så godt, så er det lige blank. Hvordan fanger jeg det? Og det gjorde jeg med den her. Og hvad så? Jo, så skal jeg matche hashet her. Retter, jeg skal matche det hash der, fordi det hash ovenover, det hash der, det matchede jo det hash der. Men det hash der, det skal matche for oven. Hvordan gør jeg alt det? Lad os lige prøve at se. Jo, der skal jeg have endnu en hash og hash brik. Nu er jeg nået dertil, hvor jeg skal matche mit A, B, Q0, A, blank. Hvordan gør jeg det? Jo, her skal jeg igen have fat i nogle af de brikker, jeg havde. Her skal jeg bruge den, der hedder A over A. Og så skal jeg have B over B. Men nu står jeg her og skal matche Q-accept. Og her får jeg brug for en ny briktype. Det er briktype nummer 5. Briktype nummer 5. Det siger, at hvis jeg har... Hovsa, det skal da også være vidt. Hvis jeg har... en Q-accept... Hvis jeg er nødt til Q-accept, jamen så at sige, så spiser jeg de tegn, jeg har. Kan man tænke på det som. At accept, den spiser alle tegn. At jeg er jo hele tiden en konfiguration foran, nede for neden. Så... hvis jeg i min konfiguration for neden ser Q-accept, jamen så skal den matches heroppe. Og på den måde, så kan jeg efterhånden få slettet alt andet i mine konfigurationer end Q-accept. Og sådan en brikke skal der være for hver eneste tegn i båndalfabetet. Og så skal jeg have en afsluttende brikke. Og der kan vi se behovet for den, når vi kommer hen til vores eksempel igen. Fordi her, der brugte jeg min Q-accept-brik til at sige, at jeg har Q-accept blank over Q-accept. Det var en af mine type 5 brikker. Og ja, jeg skal have en hash over hash-brik. Og herefter vil jeg få brug for at få fjernet alt det, der står her, der står A og B her. Og der bruger jeg mine type 5 brikker til at fjerne dem, og til sidst står det kun Q-accept. Jeg går ikke matchet færdigt her, vil jeg indrømme. Men den sidste type brik, jeg får brug for, det er den, som gør det muligt at runde matchet af. Den ser sådan her ud. Den siger, at hvis jeg har Q-accept 2 hash, jamen så kan det her matches på den her måde. Jeg må jo ikke bare have en brik, hvor der står ingenting for oven, og så hash for neden. Derfor så skal jeg have 2 ekstra hasher her. Men det er disse type 6 brikker, som jeg har brug for at forstå mit match af. Så her har jeg, påstår jeg, en samling brikker type 1, 2, 3, 4, 5 og 6, der til sammen gør det muligt, hvis M accepterer W, så bliver det muligt at lave en match. Omvendt, hvis jeg har en match med mine brikker, jamen takket være den måde, jeg har lavet den på, så må det svare til en accepterende beregningshistorie.
Så det jeg påstår, det er, at jeg nu har, at jeg kan reducere fra A til M til MPCP. Men i næste del af pencasten, så vil jeg vise, hvordan vi kommer hele vejen hjem, hvordan vi kan reducere fra MPCP til PCP.